Vi er i gang med en designproces, der er en del af vores kandidatuddannelse i IT-didaktisk design på Aarhus Universitet. Vores fokus er på kvinder og bevægelse. Hvad er det, der sker, når vi mødes og skaber en eller anden fortælling om, hvem vi hver især er eller var i det møde? Og hvad er det for nogle diskurser eller forforståelser, der har indflydelse på, hvordan vi møder hinanden? Og sidst, men nærmest allervigtigst, hvordan kan vi påvirke og måske ændre de diskurser og forforståelser? Det vi gerne vil med vores projekt er at pege på de udviklings- og forandringspotentialer, som også ligger i vores digitale fortællinger om os selv og hinanden. Vi forsøger at lave et design, hvor kvinder kan diskutere og reflektere hinandens fortællinger og de præmisser, der ligger bag dem. Do